Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Tamaris. Her er vi fat i en rigtig flot støvlet i den her mørkebrune farve. Super flot, også med den her lak her bagpå i de mørkebrune. Lille snyde lynlås herude, bare til pynt, og så er den rigtige lynlås her indvendig, så den er nem at komme i. Lækre mikrofiberfoder herinde i, og så har den touched sola ned i bunden, som formes efter foden, når man går, så den er dejlig blød at gå på. Sålerne nedunder er i gummi med god profil og meget lette, lækre, fleksible og bløde at gå på. Det er en god idé lige at imprænere støvlen inden brug, og så ellers give den enten læderbalsam eller finde en skosværte, der har samme nuance. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.